Velkommen til unboxing af vores julemåltidskasse med alle ingredienser til den perfekte julemiddag. Vi har gjort vores bedste for at finde nogle af de allerbedste råvarer, man kan forestille sig til at bruge til den her julemiddag. Og jeg vil prøve at vise jer, hvad kasserne indeholder. Det er julemåltidskassen til med både and og flæskesteg. Vi har jo kasserne både med og uden flæskesteg, men and er der i alle kasserne. Det første, vi møder hernede i den store kasse her, det er den økologiske flæskesteg fra vores lokale slagter. Så kommer der hernede en stor, flot, dansk økologisk and. Kommer op fra Poul, som er vores opdrætter, der bor op ved Løkken. Det her, det er en and, der får 5 hjerter i dyrenes beskyttelses andeguide. Og det er det maksimale, man kan få for dyrevelfærd. En af årsagerne til det, det er simpelthen, at de her ænder her, de bliver slagtet på gården. Så det vil sige, at der ikke er noget transport af levende fjerkræ fra bonde til slagteri. Vores efterhånden berømte hjemmelavede rødkål, den hører vi til. Den har vi lavet for jer, så det er lige til at gå til. Det var inden for den første kasse. Næste levende billede. Den lægger det her. Kom her. Sådan der. Og her kommer der altså gode ting. Vi skal jo lave risalamande. Og til risalamande, der har vi fået vores venner med ved Naturmælk til at lave den her jersimøgmælk. En fuldfed, lækker jersimælk, lavet på køer, der kun har fået græs og tørret græs, altså hø. Og den smager helt fantastisk. Til toppen med har vi lavet den her double cream her. Normalt piskefløde er jo omkring de 38% fedt, men her har vi altså den helt gode, der er nok helt op på 48%, og det smager altså bare himmel. Så den ene gang om året, der kan vi godt tillade os at bruge noget, hvor vi kun tænker på smag. Så derfor er det double cream til risalamande. Til at lave risalamande har vi naturligvis også gode økologiske mandler, grødris og allervigtigst, næsten, er, hvad hedder det, god polynesisk vanilje. Det her er vanilje fra Bora Bora i fransk Polynesien, fordi polynesisk vanilje er ikke bare polynesisk vanilje. Verdens bedste, ubetinget bedste vanilje kommer hernede fra Bora Bora, så det kan I godt glæde jer til. De her stænger her, de har bevist lidt 10 gange så mange vaniljekorn, og 10 gange så meget aroma som en almindelig bourbon vanilje. Og man koster så også på den gode side 200 kroner, eller der i den stil for én stang. Her får man en halv stang, og det er altså mere end rigelig vanilje til at lave en kæmpe bolle, som den, I skal lave her, hvor der er mere vanilje til 6 eller 8 personer. Så det kan I godt glæde jer til. Ikke alene smagen, men også duften. Og så har vi verdens næste kirsebærsovs her, fra Hyggengården her i Vendsyssel. Den smager altså også helt fremragende, så det er kirsebærsovs, I skal have til jeres risalamande. Godt. Det sidste, der hører til julemåltidskassen, finder vi hernede. Lidt grønt skal der jo til. Og det er grøntsagerne. Anden skal jo fyldes med svisker, bendeboskop, eller undskyld æbler, det var her. Og så er der naturligvis svisker, der har vi de bedste, vi kan få, nemlig Achen svisker fra Frankrig. Det bliver ikke bedre end det. Til flæskestegen, lækre krydderier her. Enebær, eller undskyld, hedder det nelliker og laurbærblad til at stikke i flæskestegen. De var her. En lille smule timian til at stege sammen med anden. Det synes jeg smager godt. Der er faktisk flere æbler. De kommer herover. Så er der kartofler til de hvide kartofler. De er her. Og sidst men ikke mindst, små, fine kartofler, som skal bruges til julemåltidskassen. Så det var altså indholdet af julemåltidskassen med and og flæskesteg. Vi har både kasserne her med and alene og med and og flæskesteg. Begge kasser indeholder alle ingredienser til risalamanden. Så det er herlighederne, nu vil jeg gå i gang med at tilberede det hele, så vi kan se og smage på det. Velkommen.